Og nu sidder vi inde i toget. Og Maja kom med den syge tankegang, at vi ikke havde at vi ikke potentiale til at være inde i stille kupéen. Så nu er vi her. Vi er i Høje Taastrup station. Inde i Alles. Oh my god. Sidder en mand. Døren er ikke lukket endnu. Døren lukker aldrig. Aldrig. Og vi siger hej til togmændene, der holder øje med Jeg os. sad og vinkede til ham derovre, før, men han gad ikke svare mig. Fordi du er syg i hovedet, Maja. Ingen gider kunne komme i kontakt med dig. Kun mig. Du er bare syg i hovedet. Jeg fatter ikke engang, hvorfor jeg er sammen her med dig. Så nu skal du ikke tage for hårdt. Stop. Hvis du ikke stopper galskaben, Lukas. Jeg har ikke lyst til at stoppe. Du kan fandme selv stoppe. Du kan bare tisse i posen. Jeg overvejer det også lidt. Eller film dig, så folk kan se, hvordan jeg tisser i poser. Altså, jeg er jo lidt ude af træning, ikke? Så bliver mig lidt skræmt, hva'? Flere mennesker træder ind i toget for at høre, hvor syge i hovedet vi er. Ja, og der mødte bare lige en fan. Så mødte du lige en fan? Ja, en fan. Ja, hun Hun ved ikke, hun er fan endnu. Hun bliver det. Det er Jennifer. Det er ikke mig. Det er Jennifer. Det er ikke Jennifer. Det er Jennifer. Jeg er Else Margit. Det er Jennifer. Else Margit. Stop galskaben. Lulu, hun vil godt lade være med at bruge undercover-navn. Jeg er Gud. Undercover som Nej. Jesus. Jeg er Gud. Du er bare en fake Gud. Jeg er Gud. Ej, jeg vil lige til at skabe mønster, så tager mig væk. Jamen, jeg kan ikke klare mønstre. Mønster. Stop mønstring. Okay. Jennifer viser sin paginelliker. Den er så pæn. Kan du se det? Jeg støtter dem også. Jeg støtter dem. Hun støtter. De betyder alt for mig. Min lomme vibrerer. Det betyder, at jeg har fået en sms. Den kan vente. Jeg virkelig ikke på. Jeg har ingen venner. Nej, du har det bare på mig. Men alligevel tror jeg nok, Hvem er Denise? Maja fik en sms. Af hvem? Denise? Jonas? En ny sms. Så det der stod der. Mørke, lyshed, mørke, lyshed. Lys! Hvem var det? Nana? Det er Krander. Krander. Hej, er I gået hjem? Ja, vi går hjem. Vi kan godt vente på, at vi går finde ud.